jeg har været så heldig at blive inviteret med til Sandra Villa XXS. Hvordan udtaler man brandet? Exercise. Okay, exercise. Jeg har været så heldig at blive inviteret til Sandra Villas kollektion med exercise. Sådan et træningsbrand, som jeg også er iført i. Så vi lige ankommer til hotellet, og vi skal til at lave yoga, og jeg har aldrig lavet yoga før. Så det bliver spændende, men jeg opdaterer lige bagefter og fortæller lige lidt om det hele. Og se værelserne. Ja, men hvor er det, hvor står det? Der står 446. Ja. Hold da kæft, det ser godt ud. Oh my god. Vi har produkter her. Ej, kåbe. Flip-flops. Ej, hvor en flot udsigt. Ej, et flot værelse. Klinikprodukter. Hvad sker der? Hvad sker? Okay. Hvorfor siger du au? Så jeg tænker lige, at jeg kan lave en ægte intro her. I dag er det mandag den 25. september 2023, og jeg befinder mig lige nu på Marienlyst Strandhotel sammen med Myrna. Vi er begge blevet inviteret til Accessora. Fandt jeg ud af, at det var sådan? Nej, hvordan var det nu? Jo, du sagde Accessora tidligere. Nej, men det var ikke sådan. Accessora? Det var noget med exercise. Exercise. Nej, hvorfor? Vi er blevet inviteret til event her på Marienlyst Strandhotel, fordi Sandra Villa har lavet en kollektion sammen med Accessora. Wow! Exercise. Okay, exercise. Exercise, det var det? Exercise. Ja, sammen med Exercise. Vi er faktisk også i sættene nu. Det er meget sådan yoga, relaxing, pilates inspireret. Og det er så blødt. Men der er åbenbart to versioner af bukserne, og jeg og Katrine er faktisk også, men de er lidt galest på mig. Har åbenbart fået tilsendt de korte bukser, så da jeg tog dem på, gik jeg i panik, fordi man kunne se sådan her mine ankler. Jeg tog dem på og var sådan her, hvad er det her? Og så kigger jeg på alle andre, og de går sådan langt ned over deres sko og ser virkelig seje ud. Så tænkte jeg, okay, så lange ben har jeg sgu da ikke. Jeg skulle da bare gå sådan her. Det er strømpebukser, som lille. Ja, den der gang, man havde strømpebukser på, og man gik i 0. klasse, og man sådan løb rundt på SFO'en, og sådan en strømpebukser faldt ned, og hvorfor havde man et outfit på kun bestående af strømpebukser? Ellers så har man nederdel på, men den har man bare smidt af. Ja, man havde bare kastet den. Ja, nederdelen. Så man havde strømpebukser på, og så fordi de faldt ned, så løb man med sådan... Og så pædagogerne var altså sådan, tag bukserne op! Ja, tag bukserne op! Jej! Nå, men de findes i hvert fald også ikke længere. Det skal bare lige siges. Så vi blev hentet på Kongens Nytorv, blev fragtet herhen i en bus, og så havde vi lige sådan en yoga-session. Jeg tror, det hedder yin-yoga, og Myrna og jeg, vi havde aldrig prøvet at lave yoga før, men det var en total relaxing. Den her form for yoga var i hvert fald. Ja, jeg kunne bare ikke så god til det, tror jeg. Jeg føler også, at jeg gjorde nogle af tingene forkert. Jeg føler, at jeg gjorde noget, og så hvis jeg lige tænkte, det føles ikke helt rigtigt, kiggede lige op, så gjorde alle bare noget helt andet. Der var et tidspunkt, hvor at jeg havde forvekslet højre og venstre, og sådan lægge dit knæ til højre, men jeg var kommet til at lægge til venstre, så alle var til højre, og jeg var bare til venstre. Så hvad er klokken overhovedet nu? Klokken er 2:15 nu, og vi har fået at vide, at spaen åbner klokken 15. Så sådan fra klokken 15 af, der kan vi bare være i spaen og hygge og gøre, hvad vi vil. Og så er næste step på programmet nemlig først i aften sådan klokken 19, hvor at der er sådan noget pre-cocktails, inden vi skal have dinner. Og så skal vi også på casino i aften. Hen og spille på rouletten. Jeg skal smage det her. Der ligger ting til os her. Ej, det er virkelig fancy. Det er, jeg føler mig meget, føler mig som dronning Margrethe. Nå, skal vi lave en taste på de her små macaroons? Ja. Okay, de er meget moist. Okay, de er slet ikke, hvad jeg troede, de var. Ej, øj.
Ej. Okay, taste test. Med kaffe. Åh, nej. Ej, vil blive lidt kaffe. Ved du? Det her har man aldrig prøvet før. What is this? Jeg tror, det er chokolade. Det her er sådan en kugle. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Den er lille i hvert fald. Er det blevet halv eller helt? Jeg prøver at blive halv. Ej, det er sådan noget hindbær. Jo, jeg synes, at jeg hader hindbær, men det smager faktisk meget godt. Ej, vi har ikke tjekket salgettet. Åh, nej. Ej, der er flere produkter. Nå. Gud, de bagaler også. Ej, hvor lækkert. Body butter og body wash. Og det her badeværelse, det er også sådan lidt gammelt marmoragtigt inspireret. Wow, det er flot. Det er bare flot, dog. Ja, så er du gang i verden allerede. Vanddrikkeren her. Okay, så klokken den er blevet 3:15 nu. Vi har lige sådan slappet lidt af på hotellet, fjollet lidt. Og så har vi faktisk også lige set min mandagsvideo. Det er jo mandag i dag, så jeg har lige lagt en video ud i dag. Men jeg har lige skrevet til Victoria, fordi at Victoria Gabber og Olivia Brinting er her faktisk også. Mega hyggeligt. Så jeg spurgte lige Victoria, om hvornår de tog i Spanien, og de sagde så, at de allerede var der. Så jeg tænker egentlig bare, at vi hopper der ned. Jeg er hoppet i bikinien, og så var der de her mega bløde kåber, som vi lige har hoppet i også. Så jeg tænker egentlig bare, at vi smutter der ned af. Jeg har fået sådan nogle her. Det klapper. Are you ready? Yes. Klokken den er blevet 5 nu, og vi er kommet op fra Spanien. Vi så også lige og hygget med Olivia og Victoria dernede. Det var mega hyggeligt. Og nu har vi sådan cirka 2 timer indtil, at vi skal mødes, fordi at der så er sådan noget pre-drinks before dinner. Så jeg skal i hvert fald i bad. Og ja, vi er mega sultne, og Katrine har sådan en yoghurt med. Jeg synes, den er fucking god. Med pæresmag. Hungry girls. Spiser alt, hvad vi kan finde. Vi har da ikke fået noget siden kl. 11. Mm-hmm. Og du spiser sådan intet den der dag. Nej, fordi jeg har lige fået stor mormor. Det er også lidt en tidlig frokost kl. 11, når man først skal spise klokken 20. Jeg har faktisk også lagt Myrnas makeup i aften. Så vi skal egentlig bare ned i receptionen og mødes med de andre nu. Jeg er virkelig sulten, så jeg glæder mig til at få noget mad. Det her, det er mit outfit i aften. Toppen her, den er fra Ginas.dk. Nederdelen her, den er fra Naked. Og de her cowboy boots, de er fra Jodys. Og så har jeg sådan en taske i samme farve fra Naked. Og så, ja, vi har nået sgu ikke lige at krølle mit hår, men jeg tænker faktisk, det er også meget pænt op i sådan en knold her. Når man lige får krøllet håret i sidste minut. Ej, jeg ved ikke engang, hvor al den tid, den gik hen. Vi havde sygt mange timer, og så lige pludselig var de væk. Vi overvejede vitterligt at sætte film på. Ja, og jeg var bare sådan, hvornår skulle vi nogensinde kunne nå det? Så havde vi skulle sidde dans endnu. Ja, vi ser sgu godt ud, Myrna. Gør vi sgu du. Vi er kommet ned i baren nu, og jeg vil lige vise jer det. Så her vi står de alle sammen. Så I har det. Hey, Ali. Hey. Skål.
hvert fald. Nu skal vi håbe, vi to sidder sådan af hinanden. Ellers så. Hey, Blanke. Vi er tilbage hjem. Ej, det er længe, som jeg har kigget i sådan et dejligt kamera. Jeg er så heldig, Victoria Garber. Min OG. My OG. Ej, jeg blev kaldt OG i bussen, så tænkte jeg, okay. Men hende der, hun er også vise par, jeg får dig. Ej, vi er OG. Ja. Ej, jeg håber, vi skal sidde godt. Gud, hvor er det fancy. Vi sidder ved bordet nu, og vi har fået serveret vores forret. Og det er det her suppe med to rejer og noget. Er det hummer? Hvad er det for noget? Rejer, tror jeg. Rejer? Jeg tror, det er hummer. Sorry. Suppe med rejer. Det er jeg, så har vi fået vores hovedret. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er. Det bliver spændende. Så har vi fået dessert. Det er det synes, en af mine yndlingskager. Det smager så godt. Vi er kommet ind i casino nu, og det er jo så sjovt. Jeg har det med at spille roulette med min kæreste, når vi er ude at rejse sammen. Og det er sådan lidt grineren. Selvfølgelig skal man altid. Selvfølgelig skal man. Med mine øjne. Selvfølgelig skal man altid være spillesikkert. Man skal altid spille for det, man har råd til at tage. Mm. Yes. Der er blevet lavet sådan fjollespil, altså hvor vi spiller med sådan, der er ikke penge på bordet. Vi spiller bare for sådan, det, fordi det er sjovt. Prøv at se, alle de her gange, der satsede vi på, at den blev sort, og den blev bare rød. Ej, hvad sker der for jer? Vi vinder. Hvorfor har I så mange? Oh my god. Cause we're good. Oh my god. Ej, jeg skal have der rigtig penge. Nej. OMG. Og den er rød. Det vil sige, at vi sådan her, så har du sige, at skal gøre det. Nu går det godt. Så vandt du. I love you. But I'll never act. Good friends, they always have. Like, okay, hvad så? Helle! Det kører. Vi var i casino, og jeg spillede for 500 kroner, og jeg tabte dem alle sammen. Det gik virkelig godt i starten og sådan noget, så skulle man faktisk bare stoppe, men du ved, det var bare lige starten, så jeg tænkte sådan, okay. Og så tabte jeg dem sgu, så det var ikke så fedt. Victoria, hun vandt 1000 kroner, altså i profit, det var sygt sejt. Så klokken den er lidt i det her ved bord. Klokken den er lidt over midnat. Det var de sidste, der gik, det var så sjovt, synes vi. Mm-hmm. I brugte det lidt mange timer. Ja. 3 timer. Ja, 3 timer. Tiden flyver sgu. Så i morgen klokken 9:30 er der morgenmad. Så vi skal sgu bare i seng. Godnat. Der er sgu en morgensol her, der siger bare to. Men hey guys, og velkommen til en ny dag. I dag der er det tirsdag den 26. september 2023, og vi er lige stået op her på Marienlyst Strandhotel. Det er simpelthen sådan en god seng, altså virkelig. Klokken den er 9:18, og her klokken 9:30, der skal vi mødes til morgenmad. Så ja, jeg skal lige i tøjet, og så skal vi egentlig bare ned til morgenmad. Ja, okay. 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 Klokken den er blevet lidt i et, og jeg er kommet hjem nu. Det er sgu dejligt at komme hjem i sin lejlighed, men det har været så fedt et event. Jeg er virkelig taknemmelig for at have været inviteret, og det var virkelig fedt. Jeg ved ikke, om I ved det, men jeg har nævnt i nogle af mine andre vlogs, at jeg begyndte at læse Harry Potter. Og jeg er lige blevet færdig med etteren. Jeg sådan læste den på 2 uger. Og så var min kæreste så sød at købe den her 2'er til mig, Hemmelighedernes Kammer. Så jeg har faktisk ikke startet på den endnu, men jeg starter på den i aften, tænker jeg. Jeg kan godt lide sådan at læse et kapitel, inden jeg skal sove. Men jeg er faktisk begyndt at hækle. Det skal I se. Jeg har i rigtig lang tid gerne vil starte med at hækle, men jeg har bare ikke sådan fået taget mig sammen også, fordi jeg var sådan, hvordan skal jeg lige lære det og sådan. Og så begyndte jeg bare sådan at se nogle tutorials på YouTube, og jeg prøvede at købe garn og en hæklenål og sådan noget der. Og så har jeg faktisk bare lært det, og det er faktisk fordi, jeg rigtig gerne vil have sådan hatte, altså nogle bøllehatte hæklet, fordi jeg synes sådan, de er sådan lidt grimme, men der er et eller andet over dem, de er sådan lidt cute, jeg kan ikke forklare det. Så nu har jeg simpelthen fået sådan en lille kurv her inde i min stue, hvor at jeg samler alt mit hækleri, og jeg er så stolt af mig selv. Altså det her, det er min første ting. Det her var sådan lige der, den der aften, hvor at jeg sådan lærte det. Det er jo ikke særlig flot, og man kan se, at jeg har glemt nogle masker herude og sådan noget. Men det her, skal I tænke på, er min allerførste hue. Det er sådan en bøllehat-agtig, og jeg er mega stolt over, hvordan den ser ud. Jeg synes faktisk, at den er pænt lavet i forhold til, hvis man tænker på det min første gang. Og jeg har så brugt 3 garn. Men den lysegrønne her, er der ikke mere af? Så den har åbenbart været meget mindre end de her 2 andre garnnøgler. Hvad hedder det? Garnnøgler? Garn.
de her. Så jeg skal lige ned i den butik, hvor jeg købte den. Det er sådan en butik, der ligger på Saxogade her på Vesterbro. Så jeg tænker, at jeg går ned og køber den, så jeg kan sådan få lavet den her færdig i dag. Jeg kan også fucking godt få lavet sådan en lyserød en af sådan samme slags. Jeg synes, det er mega sejt. Så jeg tænker lige, at jeg laver sådan en lille hyggelig tur på Vesterbro. Først går jeg lige i den der gamle butik. Nej, ved du hvad, jeg tror faktisk også, at jeg går i sådan en butik, der ligger, hvor de har sådan noget tøj. Det var Emilie Britting, har anbefalet mig den. Så jeg tænker også lige, at sådan, jeg tjekker den ud. Så køber jeg garn, og så tænker jeg også, at jeg går forbi blomsterhandleren og køber en buket blomster, fordi det er så dejligt vejr, og så tænker jeg lige, at jeg lige kan få piftet min stue op med en flot buket blomster her. Det kan jeg rigtig godt lide at gøre i ny og næ. By the way, min veninde Laura, hun hækler også sine egne tasker. Jeg synes, de er fucking fede, dem her. Jeg har også nogle andre, hun har lavet her. Dem her kan jeg også så godt kunne hækle. Det skal jeg bare lige lære, så jeg kan hækle mine egne tasker. Men jeg tænker i hvert fald, at jeg sætter den her på, lige når jeg skal ud på min tur. Så jeg vil ikke bare slutte. Bare siger, hvor stor ens vase er, og så siger man bare, hvilke farver eller blomster man gerne vil have. Jeg sagde bare, fyr et eller andet blandet. Og så koster den her 250 kroner. Så det skal bare koldt vand i den her vase. Tada! Så! Ej, hvor flot. Se lige! Så er der ny blomsterbuket i stuen. Det ser bare så pænt ud med sådan nogle her blomster. Og lige hentet noget vand, fordi jeg er mega tørstig. Og så fik jeg også lige købt et pizzaslice. Det er sådan en pizzeria, der hedder La Foretta, der ligger på Istedgade. De sælger bare sådan nogle mega lækre pizzaslices. Så det kunne jeg lige spise til frokost. Så skal jeg se, nogen ved noget om Emilie Meng på Discovery Plus, fordi at jeg er verdens største sådan krimi elsker, er sådan lidt makabert at sige, synes jeg, fordi det er jo fuldstændig forfærdeligt, det der sådan er sket. Men jeg synes bare, at det er så spændende, og jeg er virkelig sådan investeret i sådan alle sagerne. Og jeg synes, de der mænd, der har gjort de forskellige ting, de er bare sådan fuldstændig forfærdelige, altså sådan føj. Men jeg følger totalt meget med i sagerne, og jeg ved, at Discovery Plus lige har lavet en ny serie af Nogen ved noget om Emilie Meng, altså sådan en special edition, efter at ham her, der er navneforbud, er blevet sigtet, som sidder i varetægt lige nu. Så det synes jeg er mega spændende, og det skal jeg seriøst se. Så jeg tænder mit fjernsyn, og så vil jeg få spist min frokost, og så skal jeg til at hækle. Det er den her special Nogen ved noget om Emilie Meng. To journalister ser nærmere på den sigtede mand og forbindelsen til forbrydelsen. Eller så faktisk forbrydelsen. Afspil. Klokken er nu blevet 15:55, og jeg har noget, jeg skal vise jer. Jeg har hæklet min første hat. Den er faktisk blevet ekstremt flot, synes jeg selv. Altså måden, jeg har lavet det her. Prøv lige at se den. Wow. Det er selvfølgelig min første hat, så når man ligesom lige får lavet nogle flere, så bliver det jo nok også bedre, ikke? Men prøv lige at se den. Den er lidt nuttet, synes jeg. Den er bare sådan en lille smule stor heroppe på hovedet, så jeg tror, næste gang, så laver den lige lidt mindre. Men jeg synes faktisk, den er mega sød. Den falder ret nemt af. Jeg er stolt af min første hat. Første hæklede ting nogensinde. Hvorfor stiller de der to damer to øl ude? Bare? Der er sådan et hotel over for mig, ikke? Og der er sådan to damer, der lige har stillet to øldåser sådan ude. Altså sådan herude på den der. Og så er de lukket vinduet. Hvad hvis de falder nu? Ja, men jeg synes i hvert fald, den er meget sød, den her. Jeg er sådan vildt over, at jeg selv har lavet den. Så nu har jeg en grøn hat. Og min kæreste burde faktisk også komme hjem sådan, når som helst. Så det glæder mig selv at se ham igen. Nu er jeg allerede begyndt at lave en ny med den her farvekombination. Jeg synes faktisk, de er nogle ret flotte farver sammen. Så den bliver sådan lidt beige i det. Klokken den er blevet 19, og jeg skal til at lave sådan noget aftensmad. Overvej lige den her hue, jeg også lige fik lavet. Den bliver sådan bedre, fordi jeg lavede den lidt mindre, så sådan, den passer perfekt. Så nu kan jeg ægte finde ud af at lave sådan en her. Den er jeg også så glad for. Så den skal jeg lige have på. Men den her video, den er også i samarbejde med HelloFresh. Vi får nemlig HelloFresh herhjemme, og det er vi så glade for. Jeg har også snakket om det i en masse andre af mine videoer. Det passer bare sådan perfekt til os, og sådan, det er mega fedt, at til aftensmad, så har vi bare HelloFresh, fordi at det er nogle virkelig lækre retter, og så sådan sidder man og vælger dem. De har sådan 28 retter, det er virkelig mange retter at vælge imellem, og der er altid mega meget lækkert. Så i dag skal jeg lave den her cremet
prosciutto, creme prosciutto risotto. Så her står ingredienserne, og så er der en meget idiotvenlig opskrift herom. Og hvis det nu er, at nogle af jer derude også skal kunne tænke jer at afprøve HelloFresh, så har jeg også en rabatkode til jer. Min rabatkode her i oktober måned vil være Louise Oktober, og den kan altså spare jer for hele 1.199 kroner. Den gør simpelthen sådan, at I sparer nogle procenter på 5 af jeres næste måltidskasser, som i alt har en besparelse på 1.199 kroner. Min kæreste og jeg, vi får 4 måltider på en uge til 2 personer, og det passer bare perfekt til os. Og så får vi den leveret hver lørdag, altså HelloFresh-kassen, som kommer leveret hjem til dig. Men du kan selv vælge, hvilken leveringsdato, der passer bedst for dig. Så ja, jeg skal egentlig bare finde den her nummer 26. Så det, jeg skal bruge, det har jeg selvfølgelig fået med, og det er her. Så jeg tænker lige, vi skal unboxe det. Så det her, det er simpelthen, hvad vi skal bruge til retten. Vi har nogle risotto-ris der. Det er meget spændende, fordi jeg har aldrig lavet risotto før, så med HelloFresh, der lærer man altså også en masse ting, som man ikke kan i forvejen. Og sådan smagsting, der smager godt sammen og alt muligt. Jeg har i hvert fald lært sygt meget et køkken af HelloFresh. Vi har også nogle lækre krydderier her. Noget basilikum, nogle champignoner, nogle ærter, noget skinke. Det bliver bare godt. Så ja, jeg vil egentlig bare lave den her opskrift step by step, og så får vi forhåbentlig en lækker risotto. Virkelig godt ud. Jeg føler, det var meget godt af mig i forhold til, at jeg aldrig har prøvet at lave risotto før. Så retten er en masse sådan her ud. Mums. Virkelig lækkert. Nu skal vi smage på løgerne. Jeg synes, det var min nye hat. Jeg synes, den er sød. Den er en champignon. Champignon. Hvad er det? Og med det her. Klokken den er blevet lyst. 20:26, og vi har fået spist det her mega lækre aftensmad. Synes du ikke, det smager godt? Jeg synes, det smager fantastisk. Fantastisk lige for. Det smager rigtig godt. Rigtig godt. Så husk, at hvis I også godt kunne tænke jer at prøve HelloFresh af, så har jeg den her rabatkode. Det er Louise Oktober. Og ellers kan I faktisk også bare lige scanne den her QR-kode, så kommer I nemlig direkte ind på rabatten. Det hele er også stået nede i beskrivelsesboksen. Der vil der også være et link, hvor I bare kan trykke ind på det, og så er rabatten allerede tilføjet. Men min kæreste og jeg, vi er begyndt at se en ny sådan krimiserie. Den er i hvert fald ret uhyggeligt. Jeg synes, den er uhyggelig. På DRTV, og den hedder Huset. Den handler sådan om, altså sådan en dramaserie, om hvad der sker inde i et fængsel. Og så er det sådan, føler du det baseret på ægte hændelser? Okay, det er ikke baseret på ægte hændelser, men det handler i hvert fald sådan om fangerne og fængselsbetjentene og sådan noget hierarki derinde og sager og stikker og sådan alt muligt. Den er virkelig, virkelig spændende, men også sådan ret uhyggelig, som sagt. Så du skal nok lige være et par år gammel før. Du kan se den. Så nu vil vi sætte den på og se et afsnit. Og så skal min kæreste snore, ikke? Ja. Hvorfor skal du sove tidligt? Jeg sover tidligt op. Alle med tømmerkærester kan relatere til det her. Ej, hvor du nuttet. Du er virkelig nuttet. Er jeg inviteret? Mhm. Bliver du kamera-signeret? Ja. Så nu vil vi lige se huset. Klokken den er nu 21:22, og min kæreste han er hoppet i seng, så jeg har lige puttet ham. Men vi var faktisk søsterne Grene her forleden, hvor jeg fandt de her olivener, og jeg elsker olivener. Og de her, de så bare så gode ud. Altså overvej dem lige. Jeg kan sådan spise oliven sådan lidt til dessert. Jeg synes, det smager så godt. Nu laver vi lige taste test på den her. Fuck, de gode. Men jeg har lige køkken, jeg skal have ryddet op. Jeg skal bare lige vaske det der op og lige fjerne det her på bordet. Så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal lave. Jeg tror, jeg vil sidde og se lidt fjernsyn måske.
Jeg fik ikke lige afsluttet vloggen i går, men jeg lavede egentlig heller ikke det store. Jeg lå egentlig bare på sofaen, og så gik jeg i seng. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, hvis I har set hele vejen hertil. Husk, at jeg har den her rabatkode til HelloFresh, det vil stå nede i beskrivelseboksen. Og så, hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Marienlyst. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like din kommentar. Så ja, tusind tak, fordi du så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Jeg ved egentlig, hvorfor jeg siger det, der jeg sagt, jeg var 14 år. Jeg tror heller ikke, det sådan grammatisk giver mening, men whatever. I forstår, hvad jeg mener. Hey.